Ønsker du at øge din personlige handlekraft og viljestyrke og blive bedre til at håndtere dine egne og andres følelser? Så er kurset i følelsesmæssig intelligens det helt rette for dig. På kurset får du blandt andet kendskab til de 7 grundfølelser og redskaber til at arbejde med dem. 3 trin til at styrke din følelsesmæssige intelligens, så du opnår en højere grad af personlig autenticitet. Konkrete redskaber til at håndtere følelsesmæssigt svære situationer. På kurset lærer du, at med en høj grad af følelsesmæssig intelligens, vil du lettere kunne håndtere pressede situationer og undgå at løbe ind i unødvendige konflikter, både arbejdsmæssigt og privat. Derved sikrer vi et så konkret og brugbart kursusindhold som muligt. Læs mere om kurset på vores hjemmeside